Jo, det vil fandme være priceless. Det kan du fortælle. Jeg tror, vi er på vej til et akvarium, for jeg skal ud og svømme hajer. Du vil også være godt som hajføde, tror jeg. Hvad? Du vil også være godt som hajføde. Okay. Jo. Jeg er lige det, en fisk vil have. Ja. Og myg. Ja. Specielt med leger myg, ikke? Nej, det må du altså ikke gøre folk derinde bange. Jeg kan heller ikke mig, der gør dem bange. Det spiller med leger. Hvad laver du? Det er ikke sugen, det er ikke sjovt. Hvorfor er det ikke det? Nej, det savner. Jeg synes, det var ganske sjovt. Ja. Her kommer Pippi langsomt. Vi får lov til at bære din bog, så er du godt klar over, ikke? Nej. Nej. Så kan jeg jo bare efterlade. Jeg er ligeglad. Nej, du er ikke. Jo, men det er din bog. Nej, du er ikke. Hvorfor er det, jeg bærer din tunge Steve Jobs bog tyng? Fordi at kvinder, de er slaver. Det er ligesom sorte mennesker, ikke? Du er altid så racistisk, fordi der siger, den var gang med det, jeg kunne gøre det. Jeg er ikke racistisk. Der er forskel på at være racistisk og at være reelt.